Prøv lige engang at forestille jer, at I går ind i et prøverum for at prøve noget tøj, men I behøver hverken at tage det tøj af, I har på, eller tage det tøj på, som I gerne vil prøve. Eller forestil jer, at den godnathistorie, vi har læst for børnene, den pludselig bliver levende, når man slår den op. Det er jo bare nogle af de muligheder, som Augmented Reality kan gøre til virkelighed. Godmorgen og velkommen, Preben Mejer. Godmorgen. Altså, jeg tænker lige, kan du ikke lige forklare lidt senere? Fordi vi skal se en demo på bogen og de her andre ting, du har taget med. Hvad betyder det egentlig? Hvad er det for noget, det her Augmented, det betyder forstærket virkelighed, ikke? Det vil sige, at man lægger et lag oven på virkeligheden, eller man kan også sige, at man kan se ting, der ikke er der. Det lyder sådan lidt mere farligt, det lyder farligt, som om, man har fået hallucinationer, ikke? Men altså, det er forstærket virkeligheden, man lægger et lag oven på virkeligheden. Her i sidste indslag, der talte vi om motion capture, hvor man fanger bevægelser og putter dem ind i tegnefilm, eller arbejder med dem i forskellige sammenhænge. Og alt det her, det er led i en udvikling, hvor vi får så meget computerkraft efterhånden, så man kan begynde at blande den fysiske virkelighed med det virtuelle. Augmented Reality, der lægger man et lag oven på virkeligheden. Det vil sige, at man kan se ting, man kan se på, hvordan vil en bygning se ud. Nu har I her lidt senere, der har I et indslag om det der nye projekt i Aarhus. Ja. Og det vil sige, at med Augmented Reality, der ville du kunne gå rundt på havnen i Aarhus, og så gennem en computer som den, vi har til at stå her. Hvis du kigger der, så vil du kunne se i perspektiv, som der, hvor du nu står, så vil du kunne se den bygning, som den kommer til at se ud med lysindfald og solindfald og det hele. Nu har du rent faktisk taget nogle forskellige eksempler altså, med. Man kan sige, det første her, det er jo så det der finske forskningsprojekt, hvor vi kigger på en bygning, og det tror jeg, vi måske får op på skærmen her nu. Fordi det, vi ser her, det er et projekt for det finske statsforskningsinstitution, der hedder VTT. Mm. Og den arbejder lige præcis, eller den illustrerer det, jeg siger her, hvor vi kan se bygningen. Her går vi ind via det, der hedder Google Earth. Så kan vi faktisk zoome ind på en bygning, der ikke er realiseret endnu, og vi kan se, hvordan den kommer til at placere sig i landskabet. Vi kan tage den fra Google Earth ned i virkeligheden, der i de lange, kolde, finske vinter mørke dage. Og det der, det er så set ind igennem den lille skærm, vi så personen stå med? Ja, det kunne så lige så godt være på havnen i Aarhus, hvor man kan håbe, der er mere solskin og bedre vejr, end der er i Finland lige nu, der er i hvert fald. Så her, der kunne vi se sådan en bygning. Det er jo så bare et eksempel på forstærket virkelighed. Det næste, de typer af displays, man bruger. Her kunne vi se, det var en skærm, ikke en PC. Men vi går ud i sådan noget, som det har her. Det her, det er en brandmands hjelm, eller en bygningsarbejderhjelm. Det kunne blive til en brandmandshjelm. Det kunne være. Det her, det er en bygningsarbejder. Og ja, fordi der ligger nogle muligheder i den her teknologi. Her har vi så et display, som han kigger ind igennem. Det vil sige, at når bygningsarbejderen går rundt i bygningen, eller brandmanden går rundt, så vil han se gennem displayet her, så vil han kunne se ting som bygningsdetaljer, det vil sige rørføring, hvis det var en bygningsarbejder, eller hvis det var en brandmand, så kunne han se, hvor der var farlige anlæg, som han skulle, altså trykflasker og alt sådan noget, som han skulle realisere eller gøre et eller andet ved. Så man blander, altså man giver ham flere detaljer igennem det her display, som så passer med den virkelighed, han står og kigger på. Og hvis vi går ind i børnenes verden, så har vi her fra Center for Interactive Spaces på Aarhus Universitet en bog. Det kunne være en godnathistorie, som du talte om før, men det kunne også være, i det her tilfælde er det jo en lærebog. Om lækre insekter. Om forskellige insekter. Ja. Og der sker der så det, at insekterne de kommer til live, og det vil sige, at nu er computeren gået kold, men jeg tror, vi fik kan vi ikke gøre den varm, så? Et lille billede af den før. Det vil sige, at når vi kigger her, så kommer insekterne op. Det vil sige, at vi går fra en flad bog i todimensionel bog op i, at vi kan få insekter eller forskellige former for historie. Det må du prøve. Prøv lige at gøre det igen. Ja. Det kan jeg ikke lige finde. Hvor sidder kameraet? Det sidder der. Så det vil sige, for eksempel i en undervisningssituation, så kan børnene sidde med deres bøger, og skolelæreren har måske en stor skærm eller et lærred. Ja, der kan man få de her ting op og se på dem i meget mere detaljer og dreje dem rundt osv. Det vil sige, at bogen bliver levende ved hjælp af, igen, augmented reality. Man lægger et lag oven på den her virkelighed. Og så kommer vi så, hvis vi ellers kan nå det, til dit tøj-eksempel fra før. Ja, og vi har masser af tid. Jeg kunne godt lige tænke mig at snakke om det her med bogen, fordi en ting er et skolelokal, et andet er, når vi netop snakker om det her med børnebøgerne, man ligger derhjemme og læser i sengen. Altså, hvordan bliver det som en
Altså, hvor skal man se altså, den? Du kan jo se det på de skærme, der nu er i nærheden. Det, der kræver, det er en computerkraft et eller andet sted. Det vil sige, at den kan være, som det er her, koblet til en PC, men fladskærmen bliver jo også mere og mere ydedygtig at koble ind i systemer, så det er bestemt at forvente, at sådan nogle systemer kan afvikles over din fladskærm derhjemme. Ikke? Det er jo smart. Og alternativudgaven, som vi kommer til lidt senere, det er jo sådan noget i lommeformat med mobiltelefonen. Så det her, det kræver sådan set bare noget processorkraft, og så kræver det et kamera, som kan se, hvad der er, der foregår og lægge det her lag ovenpå, ikke? Så en computer og et kamera, og så nogle programmer bagved, så kan man afvikle det på de skærme. Så har vi en virkelighed, der er bedre end virkeligheden. Ja, en forstærket virkelighed, eller en bedre virkelighed. Eller hvad det nu kunne være. Nå, men det er i hvert fald et rigtig sjovt initiativ, det her med, at man kan gå ind i et prøverum, eller stå derhjemme og prøve noget tøj, uden at tage det på. Ja. Hvad går det ud på? Altså, og det er jo så igen et eksempel, et projekt for Aarhus Universitet. Prada i New York har en testbutik, hvor man kan gå ind og se på tøj, hvor man tager tøj ned fra hylderne, og så går man hen til en computer, og så kan man se, hvordan tingene de passer med hinanden i farver, og man kan få anbefalinger og sådan. Det er fordi tøjet er elektronisk mærke, så computeren ved, at nu kommer du med det her stykke tøj, og de her sko passer til det her stykke tøj. Projektet her tager det så et skridt videre, det vil sige, at det genkender dig som figur, og det tror jeg, vi har en lille video på, der kommer op her også. Nemlig der. Og nu skal det der skal man lige øve sig lidt i sådan rent med fantasien, for det ser jo ufattelig klodset ud, han sætter de der mærker på. Men i en meget nær fremtid, så sætter man ikke sådan nogle mærker på. Og så hvis jeg står man foran det der virtuelle troldprøvespejl, og så kan man så se det tøj, man lige har taget ned fra hylden, se det på og se, hvordan den her model den fungerer i forhold til modellen der. Ikke? Så det virtuelle prøverum, du går ind med tingene, holder det bare op, og så kan du se, hvordan det passer dig, om den her farve er den rigtige. Det er for smart. Hvornår bliver så noget virkeligt, altså, om jeg så må sige? Det er jo faktisk ret virkeligt, fordi kameraet her, det vil du kunne købe her. Men hvornår kan det så bruges af almindelig dødelig? Almindelig dødelig, der vandrer vi ind i løbet af de næste 1 til 2 år, så vil du begynde at se de her ting i forskellige sammenhænge. Fordi det, der er jo i den grad med til at bære det ud i virkeligheden, det er jo mobiltelefonen. Det er den lille sag, vi alle sammen har. Og det vil sige, at det vi har fat i her, det er jo en ganske almindelig mobiltelefon med kamera på. Og det, som den kan gøre, det er, at den kan fange dimsen her, og så kan sige, okay, her har vi sådan en lille figur, som så kan springe op og gøre et eller andet. Ligesom vi så insekter, der sprang ud her. Så vil sige, alt det her, det er forskellige eksempler på, hvor man bruger computer og en kamera til at lægge et lag oven på virkeligheden, og det er produkter, der er på vej til at eksistere nu, så inden for de næste 1 til 2 år bliver det en del af din hverdag. Preben, tak fordi du kommer og forstærker vores virkelighed den onsdag. Eller forbedrer den, eller hvad du vil kalde det for. Og jeg vil bare stille et enkelt spørgsmål, Preben, fordi en ting er, at man kan se, om farverne klæder en. Men du ved godt, damer i et prøverum, det tager jo timer. Kan man også se, om det sidder ordentligt? Man kan, altså efterhånden, ja, man kan også forstærke det og forbedre det. Altså, der er mange spændende muligheder i det. Okay, det vil jeg sige, det er meget vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Ja, godt. Tak.